Kasper Jamers her. Vi er rigtig stolte og vil gerne introducere jer på vores sprit nye Drej 7 gummiged fra Dusan af. Det er, som I kan se her, en total ny gummiged, som Dusan siger. We changed everything. Alt er ændret på den. Ny transmission, nye aksler, nyt førerhus, nyt design. Alt er totalt ændret på den. Jeg vil lige vise jer et par få features, som er lidt fede, synes jeg, i forhold til. Det er ind til skærmene. Der kræver det kun nu et klik nede bagved for at åbne den. Og så er det almindelig åben for lige at komme ind til motoren til den daglige vedligeholdelse. Men det er ikke juvelen på kronen. Det er vores førerhus. Der kommer nu med centrallås som standard og keyless til at starte den. Det kræver et klik på kontakt, og så åbner vi. Og her kan I se, der er ting på førerkomforten og udsynet. Der er glas som aldrig før på maskinen. Alt er optimeret. Nyt varmeapparat. Nyt sæde med plandæmning. Joysticket følger sædet. Og det nye entertainmentsystem med bakkamera, hvor du kan styre hele gummikæden fra og indstille alt på den. Der kan komme væk som standard, og alting kan blive få til den. Maskinerne her bliver produceret fra 11 tons op til 36 tons. Så hvis du kunne tænke jer at få et tilbud på sådan en lækker ged her, så giv os et kald på 70 13 80 13 og få et uforpligtende tilbud. Vi ses!